Thorsten Friis, kampens afgørende spiller vel egentlig. Hvordan ser du det selv? Man vinder ikke, hvis man ikke bliver ved med at score mål. Så jeg synes ikke, at det kun er mig. Jeg synes, jeg har nogle gode redninger, og det er dejligt. Den sidste bliver hjulpet rigtig godt på, så den er lidt nem. Men ellers synes jeg, at vi spiller fint. Vi bliver lidt ukoncentreret sidst og stopper med at score mål. Men da det så virkelig gælder, så står vi sammen i bussen og leverer en fin indsats. En rigtig god indsats. Hvad betyder det? Vi lige se ham skyde strafkast igen. Fremragende redning. Ja. To før. Det gør han igen. Utrolig hårdt. Så en stor redning af Thorsten Friis, som er kommet ind. Thorsten Friis, den store helt i dag. En af dem i hvert fald. Og det betyder, at Sønderjyske overraskende får begge point her i Kolding. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.